Sydfyns bedste morgenmusik fest i fredag med weekend lige rundt om hjørnet. Og så har jeg fået besøg her i studiet af Pia Winsten, der jo er fra Børns Voksenvenner. Og du har også taget Jonas på 9 år og Svend Erik på 54 år med. Men først, Pia, lad mig starte med at spørge. Børns Voksenvenner, hvad er det? Hvad går du ud på? Børns Voksenvenner, det går sådan basalt ud på, at børn har ret til en voksen i hver hånd. Der er mange børn, som mangler stabil voksenkontakt. Det kan være, at de bor med en enlig forældre, eller de er måske lige er flyttet til Svendborg, deres netværk ikke er ret stort. Det kan være, at familien bare ikke er så stor. Men det var jo ikke noget, vi kendte til for 30-40 år siden, det her behov, vel? Nej, altså da jeg var i Jonas' alder, der var der ikke noget, der hed børns voksne, og der var heller ikke behov for det. Selvom begge mine forældre de var udearbejdende, så var der altid en nabo, en forældre til en kammerat, eller en klasselærer, eller en anden voksen, som altid stod til rådighed. Det er der ikke i dag. Nej, og sådan med et professionelt ord, så siger man, det er jo altså for børn med et spinkelt socialt voksennetværk. Og så det er jo det er sådan et kedeligt måde at sige det på, men helt kort, så er det jo altså børn, der godt kunne bruge en ekstra voksenhånd i livet, ikke? Jo, desværre så er der nogle ord, som bliver nødt til at blive brugt i børns voksenvenner, som jeg synes giver et forkert billede af, hvad børns voksenvenner. Men hvis du så skulle sige med dine egne ord, hvad det er, hvordan vil du så sige det? Jamen det er, at man skal have en ven, der måske er lidt ældre end en selv, som kan guide en igennem tanker og det at blive voksen og vokse til. Og lad os så høre fra hovedpersonen, Jonas, hvis du lige kommer hen til mikrofonen. Jonas, det er jo dig, du er 9 år, og det er dig, der har en voksen ven. Ja. Svend Erik, vi skal snakke med ham lidt. Er han sød? Ja, det er han. Han er meget sød. Mm. Hvor lang tid har I været venner? 3 år. Hvorfor er det rart at have en voksen ven som Svend Erik på 54? Fordi at min far, han har jo fundet sig en anden kæreste end min mor, og han fandt hende så over i Filippinerne. Så havde han flyttet derover, så havde jeg ikke nogen far mere. Og så Svend Erik, han følte som en far lige nu for mig. En ekstra far. Sådan noget bare af en voksen ven. Hvordan sådan fungerer det rent praktisk? Hvor ofte ser hinanden? Sådan cirka, ja, nogle gange om ugen. Jonas, vi skal tale lidt om, hvad I laver lige om lidt. Men først, Svend Erik, du er 54 år. Du har valgt at blive Jonas' voksen ven. Hvad var det, der satte dig i gang med det? Altså, det var vel... Jeg har set nogle artikler i avisen og sådan noget om børns voksenvenner og sådan noget der. Og jeg synes, at det var en rigtig god ting. Men så kom jeg til et punkt, hvor jeg sagde, ej, altså, jeg kunne godt tænke mig at gøre noget for et barn. Altså, kunne jeg bruge nogle få timer om ugen på en dreng, og så gøre ham glad over at have nogle voksenkontakter. Så det endte jo så med, at... Min kone sagde, nej, nu skriver vi til dem, og så skrev vi til dem, og det ender så med også, at min kone hun sidder i bestyrelsen. Og... Ja, selvfølgelig. Ja. Så, men hvor var du henne i dit liv? Fordi de fleste render rundt og brokker sig over, de er travlt, og de ikke kan få sliden tiden til at stå til. Hvad var det, der gjorde, du tænkte, nej, jeg vil faktisk godt tage noget ekstra tid ud til det her? Ja, men jeg var jo faktisk også i en periode, hvor jeg gik og var syg med det, og sådan noget. Et års tid eller to, og så var det der, hvor jeg ligesom måske også... Så du manglede måske også noget i dit liv? Ja, det har jeg så fundet ud af bagefter. Jeg har jo fået utrolig meget at være ven for Jonas. Og vi skal høre lidt mere om, hvad det så er, I laver, når I er sammen. Men lige først er der mere den gode morgenmusik på Diablo. Sydfyns bedste morgenmusik, det er fest i fredag weekend lige rundt om hjørnet. Husk jo i aften, Christoffer, Burhan G og ikke mindst City Boys. Det er på Valdemars Slot. Vi glæder os til at se dig derude. Her i studiet har jeg besøg af Jonas på 9 år og så Svend Erik på 54. Og her henholdsvis børne- og voksenvenner, skulle jeg til at sige. Og Svend Erik, det er jo dig, der er voksenvennen. Og nu hørte vi lidt før om det her med, at du også fandt mening med tiden, det her med at være sammen med Jonas. Jonas, hvordan er det sådan rent praktisk? Hvad sker der så, når I skal være sammen? Kommer Svend Erik så og henter dig, eller hvad gør I? Ja, han kommer og henter mig i skole. Lige nu går jeg jo 3. A, og så har jeg fået en ny SFO. Så kommer han og henter mig der, så kører vi hjem til ham. Så er vi ude og lege lidt med hans hund, og så er vi lidt fjernsyn, lidt sport og sådan noget. Kan I godt begge to lide det, sport og fodbold og sådan noget? Ja, det kan vi godt lide begge to. Og så noget, når I også spiller fodbold nogle gange? Ja, vi spiller også fodbold nogle gange på en lille en, han har ude ved siden af. Når du sådan, hvad synes du det allersjoveste ved at være ven med Svend Erik? Det er, at jeg kan være sammen med ham.
Er det sådan, når du, de dage, du så ikke skal være sammen med Søren Erik, så går du sådan lidt og glæder dig til næste gang? Ja, jeg går sådan og glæder mig nogle gange til, at jeg skal være sammen med ham. For eksempel en gang, da jeg skulle ind i sengen, en dag før jeg skulle hente Søren Erik, så var jeg bare vildt spændt til at komme over til Søren Erik, så skulle vi hygge os. Svend, jeg lige må komme tilbage til det med tiden, ikke? Fordi der er så meget tidspres i Danmark, og folk siger, at de ikke har tid til noget. Er det bare noget med at sige, at jeg tager mig tid? Ja, det tror jeg helt sikkert. Altså, vi kan jo alle sammen, vi har alle sammen alle mulige ting, vi skal. Så selvfølgelig har det noget med at gøre, at man siger, jamen, det er noget, jeg vil, og det er noget, jeg tager mig tid til. Og altså, man kan jo sige, om det er 3 timer i løbet af en uge, det er jo ikke... voldsomt. Det er jo op til en selv jo, om man vil mødes hver uge, eller hver 14. dag, eller så videre. Mig og Jonas, vi startede faktisk, i starten var vi sammen hver 14. dag. Og da der så var gået 1,5 års tid eller sådan noget, så sagde Jonas, synes du ikke, kunne vi ikke godt mødes hver uge, sagde han. Mm-hmm. Jo, men det kan vi da godt, Jonas, hvis du synes. Så det er så blevet næsten fast, at det er en gang om ugen. Jeg er simpelthen så glad for, at I har taget tid til at komme og fortælle historien. Jeg synes, den er rigtig god. Nu skal vi have lidt musik, og så vil jeg altså meget gerne høre om, hvordan man kan blive voksenven til et barn selv. Sydfyns bedste morgenmusik, det var Megan Trainor og Lips Are Moving. Og jeg har fortsat besøg her i studiet af Pia Wiensteen, af Jonas på 9 år og hans voksenven Svend Erik på 54 år. Og Pia, hvad kræver det egentlig at blive et barns voksenven? Jamen, det kræves ikke noget specielt at blive voksenven. Det eneste, der kræves, det er, at du vælger at bruge noget tid, som Svend Erik sagde, enten hver uge eller hver 14. dag eller sådan noget. Det får man til at passe ind i, hvordan ens familie og ens egen tid er. Så kræver det, at du har sådan et okay verdensbillede, en god situationsfornemmelse af dig selv. Og hvad det kræves, jamen, at du har lyst, at du kan finde legeglæden igen. Det er jo noget, som man gør. Det glemmer vi jo ofte som voksne. Du får den her umiddelbare tilgang til tingene. Du får den her barnlige naivitet. Den møder man jo hele tiden. Men ellers så kræver det ikke noget. Det kræver, at du henvender dig til børns voksenvenner. Du kan ringe, og så tager vi snakken derfra. Og som en af vores nuværende voksenvenner sagde til mig en dag, vi mødtes, det er, at altså at være voksenven, det er verdens frivilligste job, eller verdens nemmeste job som frivillig, fordi det er ikke noget arbejde i det. Det er at være sammen med et barn og hygge sig. Og så må det måske også en god undskyldning, hvis man lige har lyst til at rende til en ekstra fodboldkamp, eller lige tage en ekstra tur i Silvan og sige, nej, det er jo for knægtens skyld jo. Mm. Ja. Har du brugt den, Svend Erik? Nu må du være helt ærlig. Nej, det tror jeg sådan set, ja. Jonas, vi skal lige høre, jeg skal lige tale med dig her til sidst. Jeg kan mærke, at du er rigtig, rigtig glad for Svend Erik, og jeg kan mærke, at det går rigtig godt. Hvis du nu skulle sige til nogle af de voksne, der sidder og lytter med her til morgen, ikke? Hvis du nu skal fortælle dem, hvorfor du synes, de skal være voksne venner, hvad vil du så sige til dem? De skal være voksne venner, fordi man kan hygge sig, og man kan finde sit indre barn frem igen, og være sammen med en anden, som der også kan blive stor sammen med en. Det synes jeg var rigtig godt sagt, Jonas. Mange tak, fordi du kom. Tak til Svend Erik, og selvfølgelig også tak til Pia. Det var en fornøjelse. Jeg skal lige sige, man kan jo altså se meget mere inde på voksenven.dk/svendborg, hvis man vil gøre en forskel i et barns liv. Diablo!